Lørdag blev kvindernes internationale dykkerdag fejret på Nyhavevej i Fredericia med udsigten til den nye Lillebæltsbro. Her kunne nybegynderne få et prøvedyk, og arrangementet skulle også være med til at få de kvindelige dykkere tilbage i vandet og fortsætte deres dykkeruddannelse. I dag er der det, der hedder Paddy Women's Dive Day, som er sådan en global event via vores uddannelsesorganisation, der hedder Paddy, som er sådan en verdensomspændende organisation for dykkeruddannelse. Og i dag er en lidt speciel dag, fordi at det er her, hvor at, vi fejrer de her kvinder, de super seje kvinder, som også er i den her sport her, og gør lidt ekstra for dem. Og det handler lidt om, at dykningen i rigtig, rigtig mange år har været en mandedomineret sport, og man vil rigtig gerne invitere ind til, at der kommer endnu flere kvinder til. Og det der er trenden lige nu, det er det, man ser, at der faktisk er en stigende vækst i det her. Så derfor så vil man også gerne lige lave et lille stunt, hvad det angår. Der var en del kvinder til dagens event, som var klar til at springe i vandet og lære at dykke. Antallet af deltagere var et godt spørgsmål og lidt svært at sætte tal på. Og vi står her jo hele dagen, så hvor mange der kommer, det tror jeg, det er bedre at spørge mig sidst på dagen, fordi det er faktisk en åben event. Det er egentlig bare annonceret ud, at man kan komme, man kan være med. Fra vores side af, der har vi 30 tilmeldt, og så har vi vores kollegaer herovre også, som nok har lige så mange tilmeldt også. Derudover så har vi egentlig bare inviteret ind til en rigtig hyggelig dag med god energi og god dykkerfællesskab. Og det med at sætte tal på tingene var ikke helt let. Næste spørgsmål lød på, hvor mange kvinder, der dykker på landsplan. Jeg kan ikke give dig et tal, fordi jeg ved det faktisk reelt ikke. Det eneste, jeg kan sige til dig, det er, at vi har en stigning af kvinder, som kommer til den her sport her. Altså en interesse, som faktisk også fra at være en sport, som hvor der er rigtig mange mænd, så ser vi faktisk, at det flytter sig de her år her. Så det er både kvinder, men det er også far og søn, som vælger, fordi at man dykning er ikke den ekstrem sport, som det engang har været. Det er blevet en sport, der er til at komme til, og som interesserer rigtig mange. Hvis man skulle få lyst til at komme under vandet og opleve livet i Lillebælt, så kan man dykke ned til Martins butik i Kolding og høre mere. Jamen, så kommer man helt sikkert ned og hilser på mig i dykkercenteret og siger, hey Martin, jeg gad godt med dig ud at dykke, eller i hvert fald lære at dykke. Så har vi forskellige muligheder. I dag der laver vi prøvedyk for rigtig mange folk også, som skal ud og prøve at finde ud af, hvad er det her egentlig for noget, og se Lillebælt under overfladen. Og ellers er der selvfølgelig det her med at tage et fuldt kursus, og så får man et certifikat og kommer egentlig godt fra start på den måde. Der var forskellige dykker i vandet, både de erfarne og nybegyndere. En af dem, der endnu ikke havde været i vandet, var Mette, som ville prøve at dykke, og vi spurgte om hendes forventninger. Jeg tror, det bliver koldt, men stadigvæk spændende. Jeg har altid godt kunne tænke mig at prøve at dykke i Danmark, fordi at man hører, at der er rigtig meget at se dernede, men jeg har kun haft et prøvedyk nede på Mauritius, hvor der selvfølgelig er meget mere sigtbarhed. Men så jeg tror, at det bliver koldt, men jeg kan se, at man får rigtig meget tøj på, så der er måske mulighed for, at jeg holder varmen. Sigtbarheden i vandet er forskellig fra det klare vand i udlandet og så til det her hjemme. Og hvad kan hun måske så komme til at se, når hun dykker? Nogle fisk forhåbentlig. Og ja, jeg ved det faktisk ikke engang. Noget vrag? Nej, jeg tror ikke, der er vrag, men et eller andet. Jeg aner det ikke. Og hvis dagens prøvelse var en succes, så har Mette mod på mere. Jeg vil meget gerne have dykkercertifikat, så hvis alt går godt, så kunne jeg godt finde på at tage dykkercertifikat efter i dag. Fordi at, som sagt, så har jeg kun prøvet at dykke ned i varmen, og det er jo anderledes i Danmark. Og jeg synes bare, det er dumt at kun at tage et dykkercertifikat, hvis man kun har prøvet at dykke i det varme lande, fordi så får du ikke brugt det. Så derfor så vil jeg gerne lige prøve det her prøvedyk, for at se, om det er noget for mig også her i Danmark, så jeg kan bruge det. Det er planen. Det hele startede som bekendt på en ferie, hvor hun prøvede at dykke med nogle andre, og altså nu var klar til at udforske havbunden herhjemme. Jeg har prøvet snorkel mange gange, men det var første gang, jeg var ude at dykke der på Mauritius, og det gik fantastisk godt. Og det var fordi, at der var mange andre, jeg rejste med, som var dykkere. Så derfor så tog jeg med dem ud på et prøvedyk. Selvom det var en fejring af kvindernes internationale dykkerdag, så var der også nogle mænd til stede, iført udstyret, så de kunne hjælpe og komme med gode råd.
Charlotte er ligesom Mette, også en af de nye i vandet, og hun havde en god oplevelse med at dykke. Det var fantastisk. Det er jo fedt at komme ned og opleve, hvad der sker under vandet, og så også at opleve det i Lillebælt. Jeg har kun dykket i udlandet, og det er noget helt andet at dykke herhjemme. Nogle andre ting at se på, og nogle andre forhold, man skal tage højde for, og så det er rigtig spændende. Ikke så meget, man kan se i vandet, så det kræver lidt udforskning. Man kan godt se lidt. Man kan ikke se mere end 3-4 meter. Men man kan godt se noget, når man kommer tæt på. Og man kan også se lidt farver, og der er nogle fine blå sømænd og nogle små fisk. Og så det er spændende. Charlotte har netop fået papir på, at hun er køreklar til at dykke. Jeg er helt ny dykker. Jeg fik mit certifikat i tirsdags. Så det her det er mit første sådan, rigtige dyk, uden at jeg har en instruktør, der holder øje med mig hele tiden. Det er længe siden, at interessen startede med at komme i bølgerne og studere, hvad der gemmer sig under overfladen. Jeg har dykket meget for 15 år tilbage, når jeg har været ude at rejse, men har aldrig fået taget certifikat. Og så har jeg holdt en pause på 11 år, hvor jeg ikke har været ude at dykke, og nu besluttede jeg mig for, at nu vil jeg i gang igen og skal til Bali til september, hvor der er fantastiske muligheder for at dykke, så nu skulle det være. Skulle du have fået lyst til at prøve kræfter med dykningen, så kan du få mere info hos Ocean Adventures Dykkercenter i Kolding.